Det er i dag lørdag den 8. april 2017, og jeg er meget glad for, at jeg bliver inviteret til at holde foredrag her på Café Geyer Art i Holstebro. Ja, men ved du hvad, så vil jeg byde velkommen til dig, Ole. Ja, tak. Det var så dejligt, at du lige ville komme forbi, fordi du er på sådan en turné rundt i Danmark, og så kunne det lige passe ind her. Ja. Og sådan en fin foredrag, og så noget kaffe og noget hygge, og så spørgetime bagefter, hvor man kan stille alle de spørgsmål, man har lyst til. Ja. Og Martinus, mennesket og verdensbilledet. Ja. Så værsgo. Jo, tak. Jeg er kommet for at fortælle om Martinus, som er en dansk forfatter. Og indtil nu har han, eller er der publiceret 10.000 sider. Og det er jo et kæmpestort værk, og man må sige, det er endda meget filosofisk og meget komplekst, så man kan undre sig over, at Martinus er så lidt kendt her i Danmark. Han blev jo født i 1890 oppe i Sindal, imellem Hjørring og Frederikshavn. Og han fik en meget stor bevidsthedsudvidelse, da han var 30 år, og det var i påsken 1921. Og det gjorde, at han fik en ny sanseevne. Ligesom vi kan se en cykel og en bil og fodgænger i gadebilledet, så siger han, at han fik åbent for nogle intuitive sanseevne, som gjorde, at han kunne jagtage den åndelige verden bag ved den fysiske. Men ikke nok med det. Han kunne også jagtage nogle åndelige naturlove, nogle kosmiske principper. Han kunne ligesom opleve, at der var en helt anderledes orden, og der var en helt anderledes styring bag det fysiske, end man kan se med fysiske øjne. Og de første 7 år, det er jo sådan en slags forberedelsestid, hvor han ligesom prøvede på at samle alle sine sanseindtryk og alle sine oplevelser til et verdensbillede. Og han har lavet et evigt verdensbillede. Jeg har selv læst fysik og kemi. Jeg er kemiingeniør fra Det Tekniske Universitet. Og der inden for den moderne fysik taler man om teorien om alting. Og Einstein var jo utrolig genial, og han arbejdede det sidste halvdel af sit liv på at sætte det hele på én formel. Man taler noget om de svage kernekræfter og de stærke kernekræfter og tyngdekraften eller gravitationskraften og så også om elektromagnetisme. Det vil man gerne sætte på én formel. Og man har også Holger Bech Nielsen i Danmark, som er inde med strengteorien. Og de arbejder med at finde teorien for alting. Teorien om alting. Og det skulle gerne kunne sættes på én formel. Men da jeg så det, så tænkte jeg, nej, det er da Martinus. Fordi sådan som jeg ser det, så har Martinus lavet teorien om alting. Og det er så udtrykt i et evigt verdensbillede. Hvis det er et evigt verdensbillede, så tager det alt med inden for tid. Der er ikke noget, der har en begyndelse, der er ikke en afslutning. Altså det er, energien har en evig eksistens, bevidsthedsfænomenet har en evig eksistens, livet har en evig eksistens, universet har en evig eksistens. Og han arbejder meget med, at vi er levende væsener, organerne er levende væsener, cellerne er levende væsener, molekyler, og elektroner, og protoner, og så hedder så leptoner, og kvarker, og Higgs-bosoner, jeg ved ikke hvad. Og så er det så også, at jordkloden er levende, og solsystemet er levende, og Mælkevejen er levende, og hele universet der er levende. Det er et eneste stort elektrisk-magnetisk felt. Hele universet er det eneste stort bevidsthedsfelt. Så Martinus, han beskriver i hvert fald alt, hvad der eksisterer inden for tid og rum. Og så forklarer han yderligere, at det, der er inden for tid og rum, bliver alligevel styret af noget, som er uden for tid og rum. Der er forskel på at have en oplevelse, og så der er forskel på en oplevelse og på opleveren. Altså at vi kan også sige, at noget af det, der Martinus gør en hel del ud af, og det gør i øvrigt også Eckhart Tolle, som er betydeligt mere kendt.
Og det er jo så for eksempel, at Toller går jo så meget ud af, at vi er ikke identisk med vores krop. Vi er ikke identisk med vores tanker. Det er tit, hvis man er syg og så videre, jamen så er verden jo helt forfærdelig, fordi jeg er syg, det er mig, der er syg. Men Martinus mener, at vi har et evigt jeg, vi har en bevidsthed, som har en krop, der er syg. Og han mener også, at vi har en væsenskerne, et jeg, som har tanker. Nu har jeg nogle deprimerede tanker, nu har jeg gode tanker, men jeg er ikke mine tanker. Jeg har et jeg, som har disse tanker. Og sådan er det jo også, hvis man ser et bord, så kan man se, at det er jo noget, der er skabt. Og så er det så en, der har skabt det. Men man kan jo godt se forskel på skaberen og det skabte produkt. Altså, der er jo uden for en skaber, en snedker, som har haft en evne til at bearbejde træet og har så lavet det. Så det er også meget vigtigt, Martinus, at man skal ikke bare slyse med det, der er i den skabte verden. Og alt, hvad der er i den skabte verden, det har jo en begyndelse. Det der bord, det blev lavet der det år, og det kan holde 100 år, eller 1000 år, eller 10.000, og så forsvinder det igen. Så alt inden for det skabte her, det har jo ligesom en begyndelse og en afslutning. Men der er noget bagved, som kan bruge det. Og jeg kan godt lide det her med sætningen om energiens konstans. Summen af energi er konstant. Kan man lave energi ud af ingenting? Det kan man ikke. Altså, man siger på engelsk, we've got plenty of nothing, så har vi jo løst energiproblemet, hvis man kunne lave energi ud af ingenting. Man kan forandre en energiform til en anden energiform, men energien i sig selv, den er jo altså evigt eksisterende. Og der går Martinus også skridtet videre og siger, at det er lige så umuligt at lave liv af noget dødt, som det er at lave energi ud af ingenting. Og liv, altså bevidsthedsfænomen, det er det elektrisk-magnetiske fænomen. Og det er aldrig begyndt. Der har altid været elektricitet og magnetisme. Der har altid været liv. Og som gammel fysiklærer, så kan jeg jo godt lide det her med, at hvis vi har en elektrisk ladning her, så danner den jo et elektrisk felt rundt omkring sig. Og så er det sådan noget med den her lov med kvadratet, at hvis man går dobbelt så langt væk, så bliver feltet fire gange svagere, og går man dobbelt så langt væk, så bliver det fire gange svagere igen. Men det bliver ved med at være der hele tiden. Og så får man ligesom har vores tanker, det er jo også elektromagnetiske bølge, det er jo elektrisk magnetisk. Og tager man så summen af alle levende væseners bevidsthed, hvad får man så? Jamen så får man jo følge Martinus én bevidsthed, én samlet bevidsthed. Så Martinus mener altså, at universet er et eneste stort, evigt uendeligt væsen. Men når man i dag snakker om univers, så taler man jo tit om det, vi kan observere med vores teleskoper. At det har jo ligesom en begrænset størrelse. Jeg tror, man regner med 14 milliarder lysår. Det er så langt, som lyset kan nå at bevæge sig på 14 milliarder år. Så der regner man jo med, at universet, det har en endelig størrelse, og man regner med, at det startede altså så for 14 milliarder år siden ved en eksplosion. Men hvad var det så før? Så siger fysikeren, det er irrelevant. Tiden eksisterede ikke før tiden t lige 0. Så det er et irrelevant spørgsmål, hvad der var før, fordi at det er jo først der, da det hele begyndte. Men sådan ser Martinus det altså ikke. Og det handler om i Martinus' værk, det er at forklare livets struktur, og hvordan livet fungerer. Så det, jeg har jo tænkt meget over det her, Martinus, hvad handler det om, men han har beskrevet livets struktur, og hvordan livet fungerer. Og han har gjort det for at hjælpe mennesker til et bedre liv. Han vil gerne bidrage til skabelsen af en varig fred på jorden. Og et sted har han beskrevet sit værk som en skæbne videnskab. Og han mener, at alle de energier, vi bruger i vores bevidsthed, det er naturlov, det er lovbundet. Og jeg er jo tit blevet spurgt om, når jeg nu er civilingeniør, senilingeniør. Nu skal jeg jo til 50 års jubilæum, så nu skifter jeg ud på visitkortet fra civil til senil. Dengang var der øvrigt heller ikke kandidatregel, så lige så snart jeg var færdig på det tekniske universitet, så gik jeg ind på Københavns Universitet og læste biologi og blev miljøbiolog. Og lidt senere supplerede jeg med noget fysisk undervisningsforsøg og noget astronomi. Så nu er jeg diplomeret og autoriseret gymnasielærer i kemi, biologi og fysik. Og så jeg har altid været meget optaget af livet, hvordan livet var i det små, i biokemien. Biokemien er næsten min største interesse. Jeg elsker at finde ud af alt det her nye, man finder ud af med DNA-forskning, med neandertaler, cro-magnon og australopithecus og stenaldermænd osv. Jeg synes, det er så utroligt spændende. Og det er også meget spændende planter og dyr og mennesker. Det er også meget spændende med hele universet. Og jeg kan lide, det er sådan en lille parentes, men altså,
Jeg holdt mit allerførste foredrag, et slags prøveforedrag, op i Martinus Center Klint i 1980. Og der levede Martinus stadigvæk. Men han døde så 3/4 år senere. Martinus døde i en alder af 90 år, den 8. marts 1981. Men på grund af, at jeg holdt sådan et prøveforedrag, så blev jeg så en aften i efteråret 1980 inviteret til et T-selskab, hvor Martinus var til stede. Og så tog jeg så lejligheden og stillede ham et spørgsmål, og det var netop på grund af Einsteins relativitetsteorier. Og når man så, jeg skulle jo læse det her af astronomi, man skulle kunne til gymnasiet, det hedder Astronomi 1. Og der er så noget om, at man gør en masse observationer på himlen, og så kan man lave en matematisk model, der beskriver, hvordan de bevæger sig. Og så har man sådan en flad geometri, i sådan nogle trekanter med vinkler og sider. Men det kunne ikke beskrives, så skulle man have noget af det her, en sfærisk geometri, en krum geometri, og så for at kunne beskrive det, så må man sige, at universet krummer, og den der universets krumning, det er noget, der kommer ud af matematikken. Hvis Einsteins relativitetsteori er rigtige, så krummer rummet. Så det er, nu skal jeg spørge Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Nej, sagde han, det er energierne, der går i kredsløb. Og det kom sådan en prompte fra ham. Men det, han så går ind på lige i forbindelse med det her skæbnevidenskab, det er, at Martinus mener, at hvis et levende væsen handler eller gør noget, så sender det en energi ud. Men på grund af, at al energi går i kredsløb eller krumme baner, så kommer det tilbage til ophavet. Men det kan så vare kort eller længere tid, før det kommer tilbage. Og det er så det, man kalder karmaloven eller skæbneloven. Men man kan også godt kalde det loven om årsag og virkning årsag. Newtons tredje lov, det er jo også aktion er lige med reaktion. Hvis jeg trykker her med 10 kilo, så trykker det tilbage med 10 kilo. Eller inden for moderne elektronik taler man også meget om feedback. Så er der sådan en termostat, så varmer vi op, og sådan. Så siger termostat, nu er det for varmt, så slukker den, nu er det for koldt. Vi får jo sådan lidt tilbagemelding. Og det er så faktisk, Martinus vil gerne hjælpe mennesker til at få et lykkeligt liv, en lykkelig skæbne. Og det mener han, så skal man jo vide, hvordan livet fungerer. Og derfor beskriver han de energier, vi bruger i vores bevidsthed, og så beskriver han jo så den her skæbne lov. Og jeg kunne også lige fortælle, altså, at mine forældre, som havde en gård dernede ved Horsens, de læste en avisartikel om Martinus i 1954. Og det synes de, det virkede jo meget interessant. Og så var vi på familiebesøg i København sommeren 54. Og så havde min mor ringet til instituttet og spurgt, om de kunne snakke med Martinus. Ja, det kunne de da godt. Og så blev de vist rundt på instituttet, og de fik en samtale med Martinus, blev meget betaget af det. Så fik de at vide, jamen der er foredrag i Horsens. Og så begyndte de at gå det foredrag ned i Horsens. Og så Martinus kom også faktisk meget tit til Herning. Da jeg var 10 år gammel, så skulle min far og mor til at foredrag heroppe i Herning. Og mine ældre søskende, de ville hellere være hjemme på gården og lave halløj og lave ballade, men jeg var sådan en lille dingsedreng, jeg ville hellere ud og køre bilen med far og mor. Så jeg kom til Martinus foredrag, og jeg husker kun to ting fra det foredrag. Det ene var, at han afsluttede foredraget med at sige, at vi skulle være som en sol for alle levende væsener. Solen den lyser og varmer på skurker, på helgen og på retfærdige og uretfærdige. Sådan skulle vi lære at være lysende og varmende over for alle mennesker. Og så var der en af de voksne, der spurgte mig, nå, min lille ven, forstod du noget af det her? Og jeg kan bare huske at svare, ja, jeg forstod det hele. Og jeg tænkte, hvor dum kan man spørge? Men jeg kan ikke huske, hvad det handlede om, men det er måske også bare, fordi jeg forstod dansk. Men jeg kan bare tydeligt huske det der. Ja, jeg forstod det hele. Min forældre havde sådan en lille Ford-bil, en gammel Ford-yr, den hakkede lidt derfra Horsens op til Herning, så hun var lidt nervøs for, om det kom, hvordan vi skulle komme hjem. Men så stod Martinus jo og sagde farvel til alle dem, der hørte det foredrag. Der var ikke så mange, der gik det foredrag dengang. Og så sagde Martinus, farvel og kom nu godt hjem. Så tænkte min mor, nå, nu er det velsignet. Og bilen den kørte jo som en lille symaskine hele vejen hjem. Men det jeg vil sige med det er jo så, at jeg begyndte at læse Martinus, da jeg var en 15-16 år der i konfirmationsalderen, og jeg har altså læst det hele mit liv. Og Martinus, det er ikke sådan en religion eller noget, man skal tro på. Det handler om, altså videnskab, det er en dokumentation af kendsgerning. Det handler om, hvad kan man sanse, hvad kan man opleve. Og jeg vil sige, jeg har ikke oplevet noget i mit eget liv, som modbeviser Martinus. Og jeg har været interesseret i det i flere årtier. Jeg har ikke læst noget i min universitetsstudie. Jeg har ikke set noget i fjernsynet. Jeg har ikke stødt på noget i mit liv, som modbeviser Martinus.
Men hans værk, det er jo så omfattende, så jeg kan ikke sige, at jeg har fået det hele bekræftet. Jeg har måske fået bekræftet 10% eller 30%, eller det ved jeg ikke, hvor meget det er, men for mig har det jo været et fantastisk privilegeret liv, at jeg har fået lov til at se det igennem de briller. Og så er det jo tit, folk siger til mig, jamen har det da ikke været en stor hindring at være ingeniør og sådan noget, når du er inden for de spirituelle og åndelige, så plejer det at være en stor hindring, at man har de der interesser. Men det, jeg har fået ind under huden ved at læse kemi og fysik, det er der naturlove. Saltsyre, det er saltsyre både fredag, lørdag, søndag. Det er ikke sådan hver anden uge, det laver sjov, og så er det base, og så er det vand osv. Man kan lave fysikforsøg år ud og år ind, og de giver de samme resultater, hvis de er udført på samme måde. Så, altså, så derfor har jeg i den grad fået ind under huden. Jeg er overbevist om, at der findes naturlove. Jeg er overbevist om, at der findes lovmæssigheder. Men jeg er ikke stødt på nogen før, der ligesom Martinus har beskrevet alle de her lovmæssigheder inden for, for det åndelige område. Og jeg kan også lige fortælle, at jeg har skrevet en bog, som hedder Martinus, Darwin og Intelligent Design. Og det er så fordi, at jeg ville gerne bygge bro imellem naturvidenskab og åndsvidenskab. Fordi der er mange ting, som altså, hvor man kan bygge bro og vise, at det er det samme. Jeg har før en gang haft lejlighed til at tale med Holger Bech Nielsen lidt om ham. I kender ham godt, ikke, fra fjernsynet. Og vi havde her faktisk ind på Martinus Institut og holdt foredrag, så prøvede jeg forsigtigt at sige til ham, ja, ifølge min opfattelse, så er det den der teori om alting, som fysikerne arbejder med, det er kun en delmængde af Martinus kosmologi. Nej, det kunne han godt nok ikke forestille sig, hvad det skulle være, der var udenfor. Men jeg vil jo sige, at han er partikel- og materieforsker. Partikel- og materieforsker, hvorimod Martinus jo arbejde med det åndelige. Og hvis man er interesseret i biologi og Darwin, så er man interesseret i kroppens udvikling. Og det er jo helt fantastisk, hvordan kroppen udvikler sig. Men Martinus er sådan set ikke interesseret i kroppens udvikling. Martinus er interesseret i bevidsthedens udvikling. Dengang vi rejser os op på to ben, så fik man jo forbenene gjort fri og kunne lave en masse ting. Og det var selvfølgelig en stimulans for hjernen og hele udviklingen. Men det, der er humlen i hele Martinus' udviklingslære, det er, hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Hver gang man har oplevet noget, har man udviklet sig. Hver gang man har trænet og øvet, så har man udviklet sig. Men det, der er det specielle ved Martinus' udviklingslære, det er, at alle levende væsener har i sig et jeg. Og det er dette jeg, som er skaberen. Det er dette jeg, som er opleveren. Og så kan vi gøre forskellige oplevelser, vi kan lave forskellige skabelser, men det er noget udenfor. Vi er ikke vores krop. Vi er ikke de skabte ting. Vi er endda heller ikke engang vores tanker. Vi har et evigt udødeligt jeg, som er uforanderligt, som hen over tiden har forskellige tanker, og det har forskellige kroppe osv. Jeg føler, det er sådan meget befriende, at hvis nu man er syg og har det dårligt, eller sådan noget, så siger man, at jeg er dårlig. Eller sådan noget. Nej, jeg har en krop, der er dårlig. Martinus mener, alle levende væsener er opbygget på den samme måde. Alle levende væsener har et evigt eksisterende jeg, en centrumsfornemmelse. Og så siger han også, at dette jeg har en evne til at opleve, og det har en evne til at skabe. Og det er en evig struktur. Nogle gange kalder han det for evighedslegemet. Alle levende væsener har et evighedslegeme. Og det gør så, at alt det, jeg træner og oplever og lærer i løbet af livet, det gør, at jeg får nogle talenter, jeg får nogle evner, og disse evner og talenter, de kan nedgemmes i evighedslegemet, sådan at de ikke går tabt, når jeg dør. For det er jo meget specielt, hvis nu, at jeg lærer mig, lad os nu for eksempel sige, at jeg bliver en blændende matematiker, og jeg bliver et stort skakgeni i det her liv. Hvad så? Jeg kan selvfølgelig prøve at undervise jer lidt i skak og matematik, det går måske ikke helt spildt, men altså, den store genialitet, den går jo tabt, når jeg dør. Det vil sige, at livet er, ifølge denne teori, indrettet sådan, at væsenerne indsamler hele tiden information, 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 og den forsvinder stort set ud i den blå luft, når jeg dør. Men ud fra DNA og analyser og kromosomerne, og I kender det her med kloning og sådan noget, det er simpelthen så ufattelig meget information, det ligger i en celle. I den cellekerne, en lille cellekerne, det er jo det, som man kan lave en hel ko eller et får, bare ud fra en cellekerne, der ligger en fantastisk stor information om, hvordan man skal opbygge et helt legeme. Og det er jo så, forklaringen er, at det er opstået ved mutationer.
Denne information, der findes i cellekernen, er opstået takket være tilfældigheder og takket være, at dyrene de kæmper for at overleve. Det er jo altså den naturlige udvælgelse. Det er der, det er de bedst egnede, der overlever. Men forklaringen er egentlig, at vi starter livet med en ufattelig stor mængde information, som er opstået ved tilfældigheder. Og er man så et godt og et dydigt menneske eller borger, så går man i skole, og man bliver uddannet, så man passer det hele. Man samler information ind, information hele livet. Og hvad sker så, når man dør? Så forsvinder det stort set ud i den blå luft. Det er to mærkelige teorier. Vi starter med en fantastisk stor mængde information, som er kommet ud af den blå luft ved tilfældigheder. Og så samler vi informationer ind, og så forsvinder det ud i den blå luft. Det er der to mærkelige teorier. Og derfor er det så, Martinus, han mener altså, at vi kan skifte kroppen ud. Vi er ikke vores krop. Lidt ligesom hvis man har en bil og har haft den i 20 år, så er den godt nok ved at være udtjent. Jamen så sælger vi da bare bilen, så køber vi en ny, så får vi en ny og en bedre model. Og det er altså Martinus udviklingslære, at evnerne og anlæggene og talenterne, og vi ser jo også nogle gange, at der er nogle børn, som bliver født som vidunderbørn, og vi ser jo også vel en hel del X-faktor, Danmark har talent og så videre. Der er der faktisk nogle børn, ganske små. Hvor har de det fra? Jamen det vil Martinus så mene, jamen de har øvet sig i sang og musik og sådan noget i tidligere liv. Det får man med sig. Man kan ikke, men det er sådan noget, man lærer inden for biologien, at tillærte egenskaber kan ikke nedarves til afkommet. Hvis min far blev rigtig god til matematik og fysik og sådan noget, så vil hans arveanlæg jo ikke ændre sig. Jeg kan jo ikke arve det, min far har lært. Fordi man fandt ud af det her med DNA, man får jo kopier af forældrenes DNA. Så på den måde, så kan det, man lærer i løbet af et liv, jo ikke nedarves. Så derfor er det sådan lidt spildt, at det er alt det, man lærer. Måske, man kan ikke, jeg ved godt, man kan argumentere for, at man kan overføre noget kultur, men det er da sådan lidt spildt. Men som Martinus ser det, så er det ingen oplevelse, der er spildt i forhold til udviklingen. Altså alt det, alle de evner, anlæg og talenter, de bliver nedgemt i det der evighedslegeme. Og jeg har også nogle gange tænkt på, når jeg skriver de her bøger, så har jeg skrevet 53 sider, så vil jeg gerne lige have den printet ud. Og så skriver jeg et par måneder mere, så vil jeg gerne have de 65 sider printet ud. Så bogen vokser hver gang, jeg laver et udprint. Og faktisk, så er vores krop et print af alle de evner, anlæg og talenter, vi har opøvet i tidligere liv. Så vi får altså... Og så har jeg, som jeg forstår det som biolog, det er, at vi har nogle åndelige gener. Og det er dem, Martinus kalder for talentkerner, evner og anlæg. Og så har vi så nogle gener i kromosomerne, og de er faktisk spejlbilledet hinanden. For vores evner og anlæg, de er lavet af en magnetisk elektrisk struktur. Og når vi går ned i atomerne og molekylernes verden, så er vi også i en magnetisk elektrisk struktur. Så når man får en ny krop, så bliver man tiltrukket til de gener og kromosomer, som svarer til en. Hvis jeg har 5 talenter, og forældrene her kun kan give 2 talenter, så kan det ikke lade sig gøre, så matcher det ikke. Men hvis forældrene har 5, der svarer til mine, så kan det altså overføres. Også en ting, jeg synes det er lidt sjovt, det er, man har fundet et gen, der hedder et ASPM-gen, tror jeg det er. Det giver en større hjerne, så siger biologerne jo altså, at det gen, det muterer for hver 5.000 år. Og det er så, man siger bare i runde tal, hvis vi får en større hjerne, så bliver vi mere intelligente. Hvorfor er vi så blevet mere intelligente? Jamen det er fordi det her, det gen, det muterer for hver 5.000 år, sådan at vi får en bedre hjerne. Men det synes jeg er meget trist livssyn, fordi så er det jo sådan set spild, at jeg sidder og læser matematik og fysik, og jeg træner og øver. For det, der alligevel gør, at jeg får et bedre hoved, det er, at det opstår en tilfældig kopieringsfejl af DNA-molekylerne. Og det, jeg synes er så positivt ved Martinus, det er, at der er ingenting, der er spildt. Ingen øvelse, ingen erfaring. Intet går spildt, fordi vi nedgemmer det i form af vores egne evner, anlæg og talenter i bevidstheden. Og den sidder ikke i den fysiske krop, og derfor kan den overleve den fysiske krop. Og kan man forestille sig nogle udviklingslærer, som er mere logiske? Erfaring, oplevelse, træning, øvelse. Martinus mener, at det er virkelig en stor sandhed, der ligger i ordet. Øvelse gør mest, at man får lov til at træne og øve sig på den måde. Og så kommer man jo så ind på, at livet har sine love og sine spilleregler, og udviklingen er faktisk som en ensrettet gade. Udviklingen går kun fremad og opad. Og Martinus mener, at der findes ingen djævel, der findes ingen onde kræfter. Han har sådan et citat, det er måske det mest kendte Martinus-citat, og det er, der hvor uvidenheden fjernes, ophører det såkaldte onde med at eksistere. Altså når der er så meget ondt i verden, så er det bare fordi folk ved ikke, hvad det er, de gør. Altså, det er fejltagelser. Og hvis nu inden for kemien, der er nogle kemikalier, hvordan reagerer de? Tja, det ved vi ikke. Hvordan finder man ud af det? Når man prøver sig frem. Og hvis man så hælder de der kemikalier sammen,
og man overlever eksplosionen, så kan man skrive det eksplosivt. Men det er den eneste vej, det er jo altså trial and error. Man må forsøge sig at prøve sig frem. Der var også engang en dame, der spurgte Martinus, hvad skal jeg gøre for at blive højere udviklet? Han var nok i godt humør den dag. Så sagde han, du skal bare gå ud og gøre en masse dumheder. Og det var måske ikke lige det svar, hun havde ventet. Men altså, hvis man ikke ved, hvad det er rigtigt, jamen, så må man jo handle. Og hvis man så gjorde noget, der forkert, så lærte jeg det. Og det er jo det, altså så holder man så op med at lave den fejl, så går man ud og laver en anden fejl, og så får man virkningerne af det. Men det mener Martinus altså, at man får en konsekvens af det, man gør. Hvis det er en ingeniør, der skal projektere en bro, og det er en fejl i beregningerne, så styrter broen jo sammen. Så når det er ulogisk, så styrter det sammen. Det giver altså en konsekvens. Men sådan er det altså også med vores handlinger. Hvis vi gør noget, der er logisk, så giver det et godt resultat. Når hvad er så logisk, når det kommer til vores væremåde? Jamen det er jo, hvis det vi gør, det er til gavn, glæde og velsignelse for levende væsener. Og som sagt, alle levende væsener har en bevidsthed, og det giver til sidst et eneste stort bevidsthedsfelt. Og Martinus mener, at det kan være godt at anskue liv på den måde, at på en måde findes der kun to levende væsener. Det er mig selv og det levende univers. Og hele mit liv, det er en vekselvirkning imellem helheden. Man kan jo på den måde også sige, at Martinus han er kosmisk kommunist, fordi han mener, at det drejer sig om her i livet, det er at komme i til at leve i harmoni med alt, hvad der eksisterer. Man skal leve i harmoni med helheden. Men helheden er ikke en tilfældighedsgenerator. Helheden er summen af alle levende væseners. Helheden er et eneste stort levende væsen. Og derfor kommer Martinus altså så også ind på et gudsbegreb. Men man kan også sige, altså, Gud er universet. Og Martinus har et kosmisk gudsbegreb, og det går på, Gud er alt, hvad der eksisterer. Og alt, hvad der eksisterer, er Gud. Men det, vi er opdraget med i jødedom og kristendom og islam, det er Gud og Guds skabeværk, og så synder vi og sætter os op mod Gud, og så bliver der jo ballade, når vi sætter os op mod Gud. Men det er en helt anden, som Martinus mener jo altså, alt, hvad vi oplever, at enkelte væsener gør mod mig, det er guddommen, der gør det mod mig. Og jeg synes også, at det er så skønt, altså alt er Gud, og Gud er alt. Og Martinus har også defineret, hvad han forstår ved kristendom. Han mener, hvis alle mennesker opfører sig ligesom Jesus gjorde, så vil det være fred og kærlighed og velvære og sundhed her på jordkloden. Så, og det er faktisk det, der så er hovedtemaet for Martinus. Det er, at han vil på logisk og fornuftig måde vise, at det er det eneste fornuftige at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Det er, han vil gerne videnskabeligt gøre det, eller gøre det logisk. Sådan skulle alle tage opføre sig. Og det kommer vi også til. Takket være livets love, han siger, alle de steder i livet, hvor vi har en forkert opfattelse af livet, der kommer det jo til en disharmoni, og det giver smerte og lidelse, og så bliver man klogere. Hvis nu der er en eller anden varm kakkelovn her, så siger en, den er brandvarm, så siger det tror jeg ikke på. Ja, det er sådan en anden, jeg vil godt tro, den er varm. Det er da lige meget, man må da tro om den ovn, hvad man vil. Men hvis man siger, den er ikke varm og lægger hånden på, så brænder man sig altså, fordi at ens opfattelse af ovnen var forkert. Så brænder man sig, så kommer det til en disharmoni, så kommer det til en ulykke. Og der mener Martinus, folk må da mene, hvad de vil. De må da gerne være materialister, de må gerne være ateister, de må gerne tro, at livet er tilfældigt og meningsløst. Men hvis man har en forkert mening om livet, så kommer man også i kollision med livet. Og for at tage en enkelt ting, så er det jo mange mennesker i dag, som har forladt kirken og det religiøse, fordi der kan man ikke få logiske svar. Vi er jo inde i en periode. Vi har haft almindelig skolegang i Danmark i 300 år. Vi er jo blevet utrolig logisk tænkende osv. Og Jesus forkyndelse blev lavet for mennesker for 2.000 år siden, som ikke forstod ret meget. De skulle nærmest have det forklaret som børnehistorier. Så derfor kan man jo godt forstå, at kirken bliver affolket. Men selve Jesus' eksempel, det er jo stadigvæk lige godt. Martinus vil sige, hvis en hindu, en muslim, en buddhist, en kristen eller hvad hedder det, en moderne dansk materialist, hvis de opfører sig ligesom Jesus gjorde, så er de kristne, og det er det, der skal ledes frem til. Jeg synes også, det er der sådan næsten helt ingeniørlogisk, altså. Hvis det, jeg gør, er en fordel for helheden, så kommer jeg til at leve i harmoni med helheden, og hvis jeg, det, jeg gør, bliver en skade, til skade for helheden, så kommer der jo en disharmoni, og nogle gange kan man ved en egoistisk væremåde tilegne sig værdier, som bliver et stort plus for mig, men det bliver et minus for andre. Det er ganske vist et banalt eksempel, men lad os nu sige, at jeg får en sommerhusgrund, så sætter jeg selvfølgelig ud til havet, så sætter jeg pigtråd ned langs hegnet begge steder. Det vil jeg have for mig selv,
Hvor er det skønt. Der er ingen, der går foran mit sommerhus frem og tilbage på stranden. Men det bliver jo et minus for helheden. For så kan de jo ikke gå der. Det vil jo sige, at så har jeg prøvet at tilegne mig noget, som er et plus for mig, men et minus for andre. Og hvordan ser helheden på sådan noget? Jamen, så kommer man jo i konflikt med helheden eller livet, om jeg så må sige. Jeg kan ikke huske tallet, men I har sikkert også set sådan nogle statistikker. Jeg tror, det var noget i retning af, at de 100 rigeste familier i verden ejede halvdelen af jordklodens kapital. Eller sådan noget. Det er helt vildt, så mange penge få mennesker kan eje. Altså, hvor store værdier få mennesker kan eje. Og det nævnte jeg bare som eksempel på, at det kan med de nuværende samfundsforhold godt lade sig gøre, at enkelte individer tilegner sig kæmpe store goder og ressourcer på bekostning af andre. Men det er ikke noget, de bliver lykkelige og glade for i det lange løb, fordi livet fungerer efter sin lovmæssighed. Men det, der drejer sig om, det er altså at være i harmoni med helheden. Men det, Martinus altså forklarer, det er, at vi kan skifte kroppen ud, så kroppen skal følge med bevidsthedens udvikling. Hvis nu det var sådan, at man havde et evigt liv, så er det da dejligt, at vi ikke stadigvæk skal gå rundt i gorillakroppe og chimpansekroppe. Så er det jo dejligt, at man kan få kroppen udskiftet til en ny og mere tidssvarende model, så den følger med hen ad vejen. Og så har jeg det her eksempel med, hvad nu, hvis man i det her liv tror på reinkarnation, og man er blevet mange millionær eller mange milliardær, så kan man jo ikke lade være med at tænke på, hvordan kan jeg overføre mit kapital til næste liv? Ja, der har også været noget i fjernsynet program, der hedder Arvingerne. De er jo ret griske, de der arvinger, så pengene er sikkert væk, når man bliver født igen, tror jeg ikke. Eller så kan man ikke huske kontonummeret, eller det er lidt bøvlet med at føre pengene over til næste liv. Men svaret er, man skal give det hele væk. Smil til verden, og verden smiler til dig. Det er jo karmaloven, det er jo skæbneloven. De rigeste mennesker, det er kosmisk set de mennesker, som har givet mest væk. De rigeste mennesker, det er dem, som har hjulpet og tjent andre mennesker. Det kan man bare ikke se. Men netop fordi vi lever i en tid, hvor man tror, man er identisk med kroppen, og man lever kun én gang, så er det her liv, man skal have sin Mercedes-Benz, og det er det her liv, man skal have sin luksusvilla ved havet, eller hvad nu det kan være. Altså. Og derfor, ja, det er nu altså mit eget udtryk, men nogle gange så synes jeg, at den her etlivsteori, det er jo næsten egoismens evangelium. Man gør næsten alt, hvad man kan for at tilegne sig værdier fra helheden for andre for at blive rige. Det er jo skønt i det her liv, men det er altså ligesom at tisse i bukserne for at få varme. Altså, det er altså en meget kortsigtet. Og når Martinus har det her med det evige liv, så får man også et helt andet syn på det. Nå ja, det der liv, der var jeg syg, og så blev jeg rask der, og det der liv, der var jeg fattig, og så blev jeg rig der, og det der liv var jeg meget alene, og så fik jeg selskab der. Hvis alle levende væsener har dette evige slæme, denne evige kerne, så er livet 100% retfærdigt. Vi er bare på forskellige stadier, vi har forskellige ønsker og længsler. Og det, der er så dejligt ved Martinus, det er, at al udvikling styres af væsenet selv. Alt det, vi ønsker og længes efter, det skal vi få. Vi er som magneter. Vi tiltrækker de energier, som vi gerne vil have. Men hvis nu for eksempel, at man er sulten, jamen så er det jo vidunderligt at få noget at spise. Hvis man er tørstig, det er skønt at få noget at drikke. Hvis man er ensom, så er det skønt at få selskab. Altså, alt det, man ønsker og længes efter, det tiltrækker man i den grad. Man tiltrækker energierne. Og så er der noget, hvor er jeg træt af at skulle knokle 10 timer om dagen, og hvor er jeg træt af det, og man kan blive mæt af visse ting. Jamen, når man er mæt, så frastøder man den energi. Og på en måde, så vil alle levende væsener føle, at de udvikler sig frem imod lyset. Fordi ude i fremtiden, der ligger opfyldelsen af alle vores ønsker, længsler og begær. Og i vores fortid, der ligger alt det, vi er træt af. Når jeg ser film der fra oldtiden og middelalderen, så er det godt nok, jeg ikke lever i den tid med de forhold og sådan noget. Men det er jo helt naturligt, fordi jeg er midt af det. Så det synes jeg også er vidunderligt, at man bliver ikke skubbet rundt i kredsløbet. Det vil jeg også. Jeg synes selv, det er lidt absurd. Hvis nu for eksempel man har været en neandertaler, eller man har været istidsmenneske, så har man siddet og frosset i en klippehule, og man har sultet, og så har man tænkt, åh, hvor ville det være dejligt, det var sommer hver dag, åh, hvor ville det være dejligt at have nok at spise, og sådan noget. Ja, men altså, hvis vi kun lever én gang, så er det jo helt absurd. Så fødes vi her, og det er dejligt varme, og der er radiator og lys og termoruder og så videre. Tænk, så kommer vi ind i nogle livsbetingelser, som er så skønne, og vi har aldrig ønsket det. Men dem, der levede for lang tid siden, de ønskede at komme til at opleve det. De kommer aldrig til at opleve det. Jamen, igen, så bliver livet jo sådan lidt absurd, at det, nogle mennesker har ønsket, det får de aldrig opfyldt.
Og så kommer der nogen og får det opfyldt, men de har aldrig ønsket det. Det giver jo ikke nogen mening. Og det er jo det, jeg synes, det er så fantastisk med. Martinus forklarer egentlig meningen med livet, og forklarer så altså, hvordan det hele altså er logisk. Det er ikke styret af tilfældigheder. Det er kun set sådan i et meget lokalt materialistisk perspektiv. Jeg kunne måske også lige komme lidt ind på begrebet bøn, fordi Martinus mener altså, at bøn har stor betydning, men for ikke at gøre det så religiøs eller så heldig, så vil jeg komme med et af Martinus' eksempler. Hvis man for eksempel selv har meget ondt i knæet, så siger han, det er faktisk en bøn for cellerne. Cellerne beder om hjælp fra mig. Ja, det er jeg måske gået for meget, eller jeg skulle måske hvile mig. Jeg kan ikke høre, hvad mine celler siger, men hvis det er tilstrækkeligt mange celler, der beder den bøn hjælp, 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 så kan jeg også sige, hvorfor i alverden skulle I hjælpe de der små pjok dernede? Jeg kunne jo hjælpe dem, fordi hvis det ikke gjorde ondt i cellerne, så gør det heller ikke ondt i mig. Så derfor, hvis jeg har den indstilling, at jeg gerne vil hjælpe, fordi at det er til gavn for helheden, så bliver det faktisk også nogle bestemte naturlove for, hvilke bønner, der kan opfyldes. Og der har Martinus også skrevet en bog, der hedder Bønnens Mysterium. Nogle mennesker, de er blevet så skuffet over, at deres bønner ikke er blevet opfyldt. Det kan være en mor, som har et barn, der er sygt. Og så hun har en pige, der er syg. Hun er bedt i 5 år om, hun skulle blive rask. Hun er bedt i 10 år, i 15 år, og barnet bliver stadigvæk ikke rask. Jamen altså, så siger hun, så tror jeg ikke på Gud. Nu har jeg bedt i 15 år, og det er ikke blevet opfyldt. Men det er jo så der, hvor bønnen er en slags ønskeseddel. Man vil have noget, som man har stirret sig blind på. Man kan også godt bede om at vinde 100 millioner kroner i eurojackpot. Og det er der selvfølgelig også mange andre mennesker, der gør. Der er jo ikke penge nok i verden. Det kan ligesom ikke lade sig gøre. Det kan også være, at det kan være mange forskellige mænd, som beder om at blive gift med den samme kvinde. Og selvom forsynet var meget velvilligt indstillet, så kan man kun være gift med én. Er gangen i hvert fald, man kan jo blive skilt, men altså, det, I kan godt se, altså så er der fodbold-VM, og danskerne, de beder om, vi vinder guldmedaljer, men tyrkerne, de beder også om det, og tyskerne beder selvfølgelig også om, at de får guldmedaljen. Men hvis der kun er et sæt guldmedaljer, så kan man ikke opfylde det. Man kan ønske så mange penge, der er ikke penge nok i verden, man kan ønske så meget jord til sig selv, så der, ikke, så der er altså visse love for, hvilke bønner, der kan opfyldes, og hvilke, der ikke kan. Og der er der så igen, hvis man ønsker noget, det må godt være til gavn for en selv, men det skal også samtidig være til gavn for helheden. Hvad skulle helheden have imod det? Altså, lad os nu for eksempel sige, at helheden tillod, at jeg gjorde noget, som gavnede mig i den grad, så helheden kom til at lide under det. Så vil helheden jo faktisk på en måde være i gang med et langsomt selvmord. Eller for at bruge en religiøs term, så kan man sige, hvis Gud opfyldte egoistiske bønner, så var Gud faktisk jo i gang med et gradvist selvmord. Fordi Gud er helheden, Gud er alt, hvad der eksisterer. Så derfor gælder det jo om at komme til at leve i harmoni med helheden og gøre de ting, der gavner helheden. Så bønnen på sit første stadium, det er dyrets angstskrig, det skriger om hjælp. Og så kan der også være mennesker, som beder om penge, eller de beder om nogle fordele, som er til skade for helheden. Det er sådan en slags ønskeliste, ligesom børn, der ønsker noget til jul og til fødselsdag og så videre. Når jeg tænkte på min barndom, jeg kunne næsten ikke sove dagen før min fødselsdag. Jeg tænkte på de der fødselsdagsgaver og jul. Det var jo også helt vildt, når man tænkte på, at man skulle få de der. Men bønnen er en utrolig kraft. Ligesom mine celler kan få kraft fra mig af, så kan jeg altså også få kraft fra jordklodvæsenet eller galaksen, eller altså for hele organismen. Og man kan have en bøn, som går på, giv mig kraft og styrke til at tage min sygdom. Giv mig kraft og styrke til at få føle velvære og glæde, eller til at blive rask. Så er der nogen, der siger, det er jo egoistisk, du beder jo for dig selv. Ja, men det er da ikke noget, der kan skade andre. Sæt nu, jeg gik hen og blev rask, så slip I for at pleje mig. Plus, at Martinus mener også, at organerne er levende væsener, cellerne og molekylerne er levende væsener, så i virkeligheden er det sådan en altruistisk bøn, man beder om at få kraft og styrke og energi. Og så på et højere trin, så taler Martinus om, at man kan ligefrem be om, at det må blive den bedste løsning for helheden, også selvom det går ud over min bekvemmelighed og min behagelighed. Jeg kunne jo godt finde på at bede om, giv mig et bedre job, hvor jeg får højere løn og kortere arbejdstid og større kontor og stor bil osv. Men vi er jo selvfølgelig tilbøjelige til at tænke i baner, at vi gerne vil have et mere behageligt liv. Men det findes noget specielt magisk i, hvis man er indstillet på, at man gerne vil gøre det, der er bedst for helheden. Der kan man så, jeg tager et eksempel, hvis nu der er en mand, der har været sin kone utro i hemmelighed i 7 år,
og så bliver det opdaget, og nu vil han altså skilles, og nu vil han giftes med elskerinden. Så kan konen jo godt bede om, at hun må beholde sin mand, og at hun vil forsvinde ud af billedet, og det hele må blive godt. Men hun kan også bede om, jeg ønsker den bedste løsning. Hvis en af os tre skal blive ulykkelig, så vil jeg helst, det er mig. Jeg vil helst, at de andre ikke skal blive ulykkelige. Så går det ud over hendes bekvemmelighed og hendes behagelighed. Og Martinus har også skrevet en artikel, som hedder Getsemane have, og han siger altså, denne situation, hun er kommet i, det er måske hendes livs største problem. Og hvad gør man, når man er i sit livs største problem? Og der siger Martinus, der kunne man gøre det samme, som Jesus gjorde i Getsemane have. Han bad om, lad denne kalk gå forbi mig. Og det betyder, at man beder om, at giftbægeret må gå forbi. Altså man har i oldtiden haft sådan noget med, var ikke Sokrates, der også kunne drikke det, et bæger med skarntydesaft. Det var sådan en slags dødsdom, men kosmisk set, så er det jo symbol. Lad dette giftbæger gå forbi mig, lad kalken gå forbi mig. Det er et billede på, lad mig slippe for det problem. For eksempel kan konen sige, jeg vil gerne have min mand tilbage. Jeg vil gerne slippe for problemet med skilsmissen. Men så lader Jesus jo til, men ske ikke min, men din vilje. Og Jesu korsfæstelse har gjort, at der er millioner og millioner mennesker, som har kommet ind på en ny bane. De er begyndt at tilgive mennesker. Det skal ikke være tand for tand og øje for øje. Man skal hævne sig. Man skal velsigne sine fjender. Man skal elske dem, der forbander en osv. Han har været en utrolig ledestjerne. Og jeg vil også sige, det er vel også de kristne lande, eller specielt her i Norden, eller, at det er jo også de lande, der længst frem i human velfærd og social velfærd osv. Vi er jo på vej, så det har haft en umådelig betydning. Og der havde Jesus så den indstilling. Det var selvfølgelig forfærdeligt for ham, at han skulle pines og plages og tortureres til døde. Det kan man sige, det går ud over ens egen bekvemmelighed og behagelighed, at man skal pines og plages til døde. Men han bad for sine bødler, fader forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Fordi når man slår og sparker på andre mennesker, så slår og sparker man på sig selv ifølge karmaloven. Og når man slår og sparker på omgivelserne, så slår og sparker man på Gud. Så i virkeligheden, så er det det mest dumme og det mest tåbelige, man kan gøre. Det er altså at have krig og udstå med andre mennesker. Det er altså at slå og sparke på andre mennesker. Det er lige så dumt som at slå og sparke sig selv, eller slå og sparke guddom. Det er det mest tossede. Der var en dame oppe i Klint, hun havde sådan et fint sommerhus, og så var der en terrasse med sådan en stor glasparti. Og der så hun en krage, som var kommet i konflikt med sit eget spejlbillede. Den var begyndt at hakke på sit eget spejlbillede, og det vil sige, at den knaldede ind i ruden der. Og det blev den ved med i lang tid, og så begyndte den at bløde, og det så ud som om, at næbet var ved at løsne sig altså fra hovedet, fordi at, så synes jeg, det var da fuldstændig åndssvagt, at den slår sig med sit eget spejlbillede. Men sådan er det altså også kosmisk set. Hvis vi har nogle konflikt kørende, hvis vi har en krig kørende, hvis vi har noget med andre mennesker, det er lige så dumt, som kraven gør. Men det er bare det, vi kan ikke se de der åndelige love bagved. Det ser ud som om, at det er min nabo, der er skyld i problemet, eller det er tyskerne, der er skyld i problemet, eller terroristerne, eller det er dem, der er skyld i problemet. Med de fysiske øjne kan vi ikke se det. Og derfor tror vi, det er min ægtefælle, som er årsag til mine problemer. Det er min, hvis bare mine børn vil flytte hjemmefra, så bliver alting godt, eller hvis bare min chef vil dø, eller flytte væk, eller hvis altså det er altid de andre, som er årsag. Det der, det kommer altså tilbage til en, men det er altså for, at det skal bringe en frem i udviklingen. Og der kan man så også komme ud i, at dem, der er ens såkaldte uvenner eller fjender, det er i virkeligheden de mest værdifulde væsener i ens egen udvikling. Dem, man ikke kan lide, de viser mig de fejl, jeg har gjort i tidligere liv. Og så kan man også sige, de der, det er godt nok synd for dem, at de opfører sig så dumt over for mig, for nu ved jeg, nu får de i hvert fald en dårlig karma. Ja, men så kunne man også ligesom, som Jesus siger, min fader forlad dem, for de ved ikke, hvad de gør. Så kan man også om sine fjender og uvenner bede om, at de må få kraft og styrke og energi til at stå ud med de problemer, de får, for sådan må de virkelig få problemer, når de opfører sig sådan over for mig, så giver det altså smæk. Men det er en helt anden indstilling, og man kan også forstå, det de har gjort, det er en fordel for mig, og dem vi kritiserer allermest og mest sure på, det er jo i virkeligheden vores egne kollegaer. Det er i hvert fald noget lille trick, jeg har brugt tit, når jeg har været meget sur på nogen, så går jeg over til at sige, goddag kollega. Jeg har bare været lidt hurtigere ud, jeg lavede fejlen før dem. Og det giver også et helt andet livssyn, at se alle levende væsener som medarbejdere. Men rent skæbnemæssigt set, så er der nogle mennesker, som over for mig udløser en behagelig karma. En behagelig skæbne, det er så mine venner. Så er der nogen, der udløser en ubehagelig skæbne, og det er så mine uvenner eller fjender. Men det er det jo ikke objektivt set. Jeg bliver gjort opmærksom på alle de fejl, jeg har gjort. Så i virkeligheden er ens fjender de mest værdifulde medarbejdere, man har på sin skæbne. Og
Martinus har I så også skrevet en hel del om, at al sygdom skyldes tankefejl. Al sygdom skyldes kortslutninger. Og jeg vil ikke mere herop, men der er jo også, at Louise Hay har skrevet en meget kendt bog. Jeg tror, den hedder Helbred dit liv, hvor der står en række sygdomme eller sygdomssymptomer. Så står der den tanke, som har fremkaldt sygdommen. Og så er den tredje kolonne den tanke, der skal til for, at man bliver rask. Og Martinus har ikke gået i de detaljer, som hun har, men i princippet, så kan jeg ud fra Martinus sige, at det er rigtigt det, Louise Hay skriver. Hver sygdom har sin årsag i en specifik tankefejl. Og så er det selvfølgelig også en ny tænkemåde, der skal til for at reparere det. Og Martinus han viser jo så, at alt er såre godt, men det er ikke alt, der er lige behageligt. Altså det, der ligger i hele Martinus, det er, alt hvad vi oplever har en mening. Og meningen med udviklingen, det er, at vi skal blive Kristusvæsen, eller Buddhavæsen, eller Gudevæsen, eller vi skal blive fuldkomne væsener. Alt, hvad vi oplever. Man kan ligefrem sige det så enkelt. Formålet med den fysiske verden er at udvikle bevidsthed fra mineralstadiet via planter og dyr og til jordmennesker og frem til fuldkomne mennesker. Og alt, hvad vi oplever, det tjener altså denne udvikling. Og i denne udvikling, der er vores fjender og vores uvenner jo så utroligt værdifulde, for de gør mig opmærksom på mine fejl. Martinus' største bedrift, synes jeg næsten, det er, at han har retfærdiggjort mørket. Han har forsvaret det onde. Han har vist, hvorfor det onde findes. For det første, så skal der jo være kontraster. Hvis alt var én grød, så kunne man ikke opleve noget. Hvis det hele bare var lyst og hvidt, så blev man jo blændet eller blindet, så var det ikke noget. Jeg vil kun vide, at jeg er lykkelig, hvis jeg engang har været ulykkelig. Jeg vil kun sætte pris på selskab, hvis jeg engang har været ensom. Hvis man altid har haft selskab, så vidste man ikke, at man havde det godt. Men har man siddet og kukulurer og været meget ensom, så ved man, at man har det godt. Man kan ikke opleve én eneste ting, uden at opleve kontrasten til den ting. Derfor kan det ikke være en første oplevelse. Jeg ved ikke, om I kan forestille, hvis det var en første oplevelse, så kunne man spørge sig, er det varmt eller koldt? Er jeg lykkelig? Er jeg ulykkelig? Er jeg i selskab? Altså, de kan jo ikke komme i gang. Så det er sådan et lille skjult evighedsbevis. Al livsoplevelse er en sammenligning med tidlige oplevelser. Og derfor skal der altid være kontraster, for man kan opleve noget. Så i det filosofiske perspektiv er det godt, at det både er lys og mørke. Hvis jeg siger, jeg vil ikke have mørke, jeg vil kun have lys, jamen så er det hele jo vist, så er det ikke noget at opleve. Men på den korte bane, siger Martinus, det mest værdifulde ved smerten og lidelsen, det er, at man udvikler sin følelse eller sin kærlighedsevne. Man kan studere sig til mere intelligens, men man kan ikke studere sig til følelse. Man kan ikke studere sig til kærlighed. Følelse skal føles, det skal opleves. Og hver gang man selv har lidt, så får man jo sådan en medlidenhed med nogen, der er i en tilsvarende situation. Og hver gang man har følt på sin egen krop, hvordan problemet er, kan man føle med andre. Så derfor er der altså en mening med smerten og lidelsen. Og det synes jeg, det har betydet så utrolig meget for mig, at forstå, at der er en mening med det at opleve. Men hvis man har et ateistisk, materialistisk livssyn, hvor det hele er at studere, styrte tilfældigheder, så fik jeg tilfældigvis den lidelse, bad luck, det er helt meningsløst. Hvorfor i alverden skulle jeg ramme sig det? Nu skulle jeg lige til at være pensionist, og så skulle jeg lige ramme sig den ulykke. Så bliver man jo så bitter, fordi at man synes, der er noget, der er galt. Martinus har også en meget enkel formel. Han siger, hvis man synes, at der er noget, der er forkert i livet, så har man en forkert holdning til livet. Altså som sagt, man må mene hvad som helst om livet. Men I kan da godt se, hvis man tror, ovnen er kold og den er varm, så brænder man sig jo. Og jeg vil også sige, at mange ateister og materialister, de kommer jo også i et problem, når de bliver gamle og skal til at dø, eller de kommer til lægen og får at vide, at det er jo kræft. Og det er heller ikke, fordi jeg selv ønsker det, men at få en kræftdiagnose, og du har et år tilbage osv., det er jo helt forfærdeligt. Altså mange ateister og materialister, de er jo i den grad bange for at dø. Og det kommer så af, at man har en etlivsteori, og man er bange for at miste livet. Hvis man var helt funderet i, at man havde et evigt liv, så var det jo bare dejligt at få kroppen skiftet ud. Jeg skal ikke komme ind på emnet som sådan, men Martinus har udtalt sig om hjertetransplantationer, om de store organtransplantationer. Og så siger han så i en spørgetime, hvor han blev spurgt, så sagde han, ja, jeg vil rigtig nok nødig gå rundt med et fremmed hjerte i mig. Så vil jeg godt nok hellere fødes igen og få et hjerte, der passer. Så altså på den måde, så er det jo, hvis man er helt indgroet i, at man har et evigt liv, jamen så er det jo faktisk bare skønt at slippe ud af en udslidt krop. Og det der med at dø, det er vidunderligt, det er skønt, det er ligesom at komme på sommerferie. Jeg har jo fortalt om, hvor mange eksamener jeg har været til, og jeg synes ikke, der er noget, der er skønnere, end at få sommerferie, efter man har læst. Jeg kommer også fra en gård af,
Og noget af det værste, jeg vidste, det var næsten, når vi skulle køre hø og halm ind. De har lovet regnvejr i morgen. Så skulle der godt nok knokles. Altså, jeg synes nogle gange, armene de var sådan helt lamme. Men det var simpelthen så vidunderligt at lægge sig på sengen om aftenen. Jeg synes bare, det var så skønt. Det var næsten noget af det bedste, jeg har oplevet. Det var at få lov til at ligge og hvile om på sådan en hård arbejdsdag. Så det er bare skønt og dejligt at dø. Og nu da vi også er sat på sådan et vegetarisk sted, vegansk sted, så kan jeg også lige sige, jo, altså, at Martinus han anbefaler en vegetarisk levemåde, fordi at dyrene lider jo også af dødsskræk, og de vil jo også gerne leve livet. Og der har Martinus et eneste sted i en meget speciel artikel koblet på, at når vi slagter dyrene osv., så ja, dyrene de bliver også påført en slags dødsfrygt der på slagterierne. Men Martinus siger altså, at hvis man er kødspiser, vil man have mere dødsfrygt. Så Martinus' påstand, det er altså, det kan jo engang, kan man måske lave, ligefrem en stor sociologisk undersøgelse på folks holdning til dødsangst. Men det er i hvert fald Martinus' bud på det, at man får mindre dødsangst, når man bliver vegetar. Det er måske også lidt med tyv, tror hver mand stjæler. Hvis man går og stjæler for andre, så er man jo godt klar over, at de kan også godt stjæle mig. Det kan også godt være, hvis man er hvad hedder, sådan noget rocker eller mafiavæsen og går og skyder de andre, så er man også bange for selv at blive skudt, fordi man er jo i det der tankeklima. Men hvis man ikke kunne drømme om at skyde andre mennesker, så er man måske ikke selv bange for at blive skudt, fordi man er sådan et helt andet sted. Jeg nu har jeg fornemmelsen af, at det snart er gået en time. For mig, altså, hvad er klokken? Den er 5:03, ja, så skal jeg. Martinus sagde engang, ja, altså det svære ved at holde foredrag, det er, at i starten, så famler man jo lige lidt. Det er ligesom et faldskærmsudspring. Man er jo lidt nervøs for at hoppe ud i luften der, når man skal hoppe ud i foredraget. Men så når man så hænger i luften der altså, og holder foredraget, så kører det nogenlunde. Så kommer næste problem, så bare der, hvor man skal til at lande. Men hvis jeg sådan lige skulle summere på det, så vil jeg jo sige, at Martinus' verdensbillede, altså det er et udpræget positivt livssyn og et optimistisk livssyn. Det viser, at alt har en mening og alt har et formål. Og det er i virkeligheden en utrolig velsignelsesrig formål. Formålet er, at vi skal blive fuldkomne, vi skal komme til at opleve lys, lykke, glæde og velvære. Så, og som sagt, jeg har i hvert fald haft lettere ved at affinde mig med de sygdomme, de skavanker og de problemer, jeg har oplevet, når det har gået op for mig. Ingen lidelse er overflødig, og der er ingen, der er favoritter. Hvis vi nu alle skal få den samme alkærlighed, unconditional love, det kan man også sige med Jesus, han beder for sine bødler, dem der piner og plager og torturerer han, fader forlad dem, de ved ikke, hvad de gør, må de dog få kraft og styrke og energi. Det er jo altså virkelig at nå til den betingelsesløse kærlighed. Men en hjælp kan jo være at forstå, jeg får kun den lidelse, jeg har påført andre. Men så kan man jo sige, jamen, så er livet jo en straffeanstalt. Nej, men det er ikke en straffeanstalt. Lidelsen bliver minimeret så meget, at vi får ikke mere lidelse, end det er nødvendigt. Og derfor kan man også være overbevist om, at man får ingen tilfældige problemer. Man får ingen tilfældige lidelse. Alt har det formål at bringe mig længere frem i udviklingen. Og det synes jeg gør, at livet bliver mere meningsfyldt. Da jeg gik i gymnasiet, jeg kom jo til at tænke på det der 50-års jubilæum, der var det populært at læse om de franske eksistentialister. Og det var jo Sartre og, ja, nu kan jeg knap huske, hvad det hedder, men det var også det her med teater, absurd teater, vi venter på Godot, og det var. Og de gik ud fra, at vi lever kun én gang, og så tænker de logisk, og så når de til den korrekte konklusion. Livet er et absurd teater. Hvis vi kun lever én gang, så er livet et absurd teater. De har fuldstændig ret, hvis deres forudsætninger er rigtige. Men der er det så, Martinus mener, at vi lever flere gange, og derfor er det så ikke et absurd teater. Men det der lå, nogen kalder sig jeg eksistentialist, jeg har studeret eksistentialisme, og pointen i det, det var, godt nok er livet et absurd teater, der er styret af tilfældigheder, men jeg vælger at tage ansvar for mit eget liv. Det var sådan, det var jo noget af kernepunkten i eksistentialismen. Fra nu af og fremover, så vælger jeg at tage ansvar for mit eget liv. Og så kunne de jo ligesom få et rimeligt meningsfuldt liv, fordi de bestemmer sig for at tage ansvar for sit eget liv. Men det er så mentalt hygiejnisk korrekt, man skal tage ansvar for sit eget liv. Og Martinus mener jo, at det er simpelthen en naturlov,
Vi er ansvarlige for vores eget liv. Vi kan simpelthen ikke undgå at have ansvar for vores eget liv. Alt det, vi sender ud, kommer tilbage. Og alt, hvad jeg har lært og erfaret, det kommer tilbage. Så jeg har 100% ansvar for mit eget liv. Men det gør også, at så behøver man ikke at synke ned i kulkælderen, hvor man er fuldstændig magtesløs. Man skal jo selv have kontrol over sit liv. Hvis du kritiserer mig, så bliver jeg ked af det. Og hvis du skælder mig ud, så bliver jeg også ked af det. Og hvis du gør sådan, så er det heller ikke så godt. Jamen, så er det jo jer, der bestemmer mit humør. Og det kan man jo så sige i den sidste ende. Uanset hvad man bliver udsat for, om det så skulle være en korsfæstelse, hvad det er, så skal man ikke give de andre skyld. Man skal selv tage ansvar for det. Og det giver også en helt anden livsmod og livskraft, fordi at man er ikke et offer. Man er ikke sådan en kastebold for noget. Man har selv magten over det. Og jeg synes selv, jeg har følt mig meget træt her i dette liv. Og så har Martinus skrevet en artikel, som han kalder for unaturlig træthed. Og det er en af mine favoritartikler. Og en af dem, som har hørt alle de der foredrag der, de der 100 foredrag, han siger, ja, du nævner cirka unaturlig træthed i halvdelen af dine foredrag. Og så derfor kommer jeg tit ind på det. Men Martinus mener, at den mest hyppige tankefejl hos mennesker, det er faktisk, at man er træt. Unaturligt træt. Hvis man har arbejdet hårdt, som jeg sagde før, hårdt fysisk, det kan repareres med hvile. Altså hårdt arbejde kan repareres med søvn og hvile. Men der findes en form for træthed, som ikke kan repareres med søvn og hvile. Det er mennesker, de ligger og 10, 12, 14 timer i døgnet. Men de bliver snarere mere trætte af det. Det er fordi årsagen til trætheden er i bevidstheden. Og skal man ud af den træthed, så må man arbejde med sin bevidsthed. Og der, hvor man plumper i, det er, at man føler sig uretfærdigt behandlet. Og det er jo så det, man kalder for martyriumstanker. Det kommer vist fra de urkristne med martyrerne. De blev dræbt, fordi de havde Jesus som ideal, og de bad til Gud. Så synes de, det var jo uretfærdigt, de skulle dræbes. De er jo martyrer. Men vi vil gerne have det billede af os selv. Jeg er en uskyldsren engel. Jeg har ikke gjort noget forkert. Men det er jeres skyld, at jeg har det sådan. Det kalder man offertænkning, og at man lægger skylden på andre. Og når jeg holder foredrag i de her miljøer, kommer jeg faktisk tit sådan til mennesker, som er terapeuter og zoneterapi og healer og en masse ting. Og når jeg snakker med dem de her ting, så siger de måske også, at 90% eller 95% af klienterne lider af martyrtænkning og offertænkning. Det er altså noget, som tapper en for livsløst og livsmod og livskraft. Det er de andres skyld. Man kan ikke lave de andre om. Jeg kunne sådan set godt lave mig selv om, men hvorfor i alverden skulle jeg gøre det? Det er jo ikke mig, der har gjort noget forkert. Og så er det jo ligesom, så bliver man jo ligesom afmægtig. Altså, man kan ikke gøre noget ved det, at de andre er så dumme. Så må man jo finde sig i det. Hvis man et helt liv bliver ved med at se, det er indvandrernes skyld, det er statsministerens skyld, det er konens skyld, det er mandens skyld, det er børnenes, det er chefen osv., så kan man også ligefrem lave sådan nogle tankemønstre, så man bliver ekstremt træt, og det kan følge flere liv. Det kan ligefrem udvikle sig til psykiske sygdomme og paranoia og forfølgelsesvanvid, fordi man har jo visse tankemønstre. Det er jo også en evne eller en vane, man kan tage med sig til kommende liv. Og et sted så definerer Martinus næsten livsløs. Han siger, livsløst, det er det samme som glæden ved at være til. Og det er jo så altså, hvis man glæder sig over livet og kan se det i dets rigtige lys, jamen det giver jo så altså livsmod og livskraft og livsløst. Tak for i dag. Tak for interessen. Tusind tak, fordi du kom. Og Ole kommer igen til januar. Og jeg er med i Latinusguiden, så der kommer. Ja. Tusind tak. Jeg sælger de der CD'er for 50 kroner stykket. Og jeg skal bare lige sige, at det er MP3, altså det er komprimeret. Hvis I kører en normal CD, så kan det være musik på en time på sådan en CD, ikke? Men det er 50 timer. Jeg har selv købt, det er ikke de fleste, men jeg har købt en CD-spiller, hvor der står med MP3. Så kan man lægge sådan en skive på, så kan den stå og spille i 2 dage. Man kan også spille i en almindelig.
CD-afspiller, eller hvad? Nej, det kan den så ikke. Nej, okay. Men den kan så på alt muligt andet. Den kan på jo altså på computer og mobiltelefoner. Du kan løfte dem over på alt muligt andet elektronisk grej. Det er ikke en bil, altså hvis man har en CD også. Ja, der kan det muligt, du skulle tage at købe en ny bil med CD-afspiller med. Men, nej, men altså, der er forskellige. Nogle af dem, der er i biler, kan godt tage MP3, og nogle kan ikke. De gamle kan så ikke, og de nye, de går mere og mere over til det. Men man kan også, hvis man kan se DVD på sit fjernsyn, så kan man også høre den på fjernsynet. Det eneste billede, der kommer frem, så kommer titlerne frem. Så skal man med cursoren eller pilen køre lidt op og ned.